Going up, up, up. Hvad siger du, Mille? Hvad siger du? Ej, okay. Mille, going up. Going up, up, up. Going up. Mille, going up. Up, up, up. Going up. Going up. Hvad siger du? Hvad siger du? Hvad siger du? Hvad siger du? Du er så dygtig. Ja, du er så dygtig. Dejlig hund. Going up. Up, up, up. Det er også synd for dig, ja.